İste. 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 Over. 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 Eventyr. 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 Bange. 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 Enig. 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 Giv lov til. Giv lov til. Giv lov til. Giv lov til. Allerede. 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 Låne. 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 Begge. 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 I stand. I stand. Om. Om. Over. Over. Eventyr. Eventyr. Bange. Bange. Enig. Enig. Giv lov til. Giv lov til. Allerede. Allerede. Låne. Låne. Begge. Begge. Også. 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 Blandt. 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 Engel. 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 Vred. Vred. Vred.
vred, nogen, argumentere, rundt om, deltage, vågen, dårlig, også, blandt, engel, vred, nogen, argumentere, rundt om, deltage, vågen, dårlig, båd, badeværelse, strand, fordi, blive, bag, tro på, tilhører,
Tilhører. Tilhører. Ved siden af. Ved siden af. Ved siden af. Ved siden af. Bedre. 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 Båd. Båd. Badeværelse. Badeværelse. Strand. Strand. Fordi. Fordi. Blive. Blive. Bag. Bag. Tro på. Tro på. Tilhører. Tilhører. Ved siden af. Ved siden af. Bedre. Bedre. Mellem. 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 Bid. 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 Mod. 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 Blok. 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 Blod. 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 Blæse. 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 Sløv. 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 En anden. En anden. En anden. En anden. Publikum. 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 Kedelig. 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 Mellem. Mellem. Bid. Bid. Mod.
mod blok blok blod blod blæse blæse sløv sløv en anden en anden publikum publikum kedelig kedelig hvad som helst hvad som helst hvad som helst hvad som helst alligevel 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 undskyld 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 sætter pris på sætter pris på sætter pris på sætter pris på pause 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 lyset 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 tal med tal med tal med tal med insekt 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 berolig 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 kaptajn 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 hvad som helst hvad som helst alligevel alligevel undskyld undskyld sætter pris på sætter pris på pause pause lyset lyset tal med tal med insekt insekt berolig berolig kaptajn kaptajn
Omsorg. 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 Tegneserie. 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 Kontanter. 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 Slot. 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 Årsag. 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 Fejre. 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 Århundrede. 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 Bestemte. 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 Billig. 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 Vælge. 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 Omsorg. Omsorg. Tegneserie. Tegneserie. Kontanter. Kontanter. Slot. Slot. Årsag. Årsag. Fejre. Fejre. Århundrede. Århundrede. Bestemte. Bestemte. Billig. Billig. Vælge. Vælge. Cirkel. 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 Klasse. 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 Dygtig. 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 Klatre. Klatre. Klatre.
klatre, kyst, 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 indsamle, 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 kollegium, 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 kamp, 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 komfortabel, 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 selskab, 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 cirkel, cirkel, klasse, klasse, dygtig, dygtig, klatre, klatre, kyst, kyst, indsamle, indsamle, kollegium, kollegium, kamp, kamp, komfortabel, komfortabel, selskab, selskab, brokke sig, brokke sig, brokke sig, brokke sig, forvirre, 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 bygge, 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 lykønskning, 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 indehold, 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 skak, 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 kinesisk, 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 chokolade, chokolade,
Chokolade. Chokolade. Blive ved. Blive ved. Blive ved. Blive ved. Kopi. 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 Brokke sig. Brokke sig. Forvirre. Forvirre. Bygge. Bygge. Lykønskning. Lykønskning. Indehold. Indehold. Skak. Skak. Kinesisk. Kinesisk. Chokolade. Chokolade. Blive ved. Blive ved. Kopi. Kopi. Boble. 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 Forsigtig. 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 Juli. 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 Hule. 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 Cirkus. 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 Klart. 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 Skab. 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 Korrekt. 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 Hoste. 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 Tælle. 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 Boble. Boble. Forsigtig. Forsigtig. Juli.
juli, pule, pule, cirkus, cirkus, klart, klart. Skab. Skab. Korrekt. Korrekt. Hoste. Hoste. Tælle. Tælle. Pa. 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 Onten. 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 Udveksle, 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 farligt, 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 farligt. Mørk, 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 død, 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 død. Kære, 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 lækker, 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 lækker. Ordbog, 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 ordbog. Forskellige, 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 forskellige. Pa. Pa. Onten. Onten. Udveksle. Udveksle. Farligt. Farligt. Mørk, mørk, død, død, kære, kære, lækker, lækker. Ordbog, ordbog, forskellige, forskellige,
svært, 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 dele, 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 dele. Doppelt, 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 tegne, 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 tegne. I løbet af, i løbet af, i løbet af, i løbet af, tidlig, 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 tidlig. Enten, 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 andet, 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 andet. Flow, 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 flow. Ingeniør, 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 ingeniør. Svært, svært, dele, dele, dobbelt, dobbelt, tegne, tegne. I løbet af, i løbet af, tidlig, tidlig, enten, enten, andet, andet. Flow, flow, ingeniør, ingeniør, nok, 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 nok. Gå ind, gå ind, gå ind, gå ind. Indgang, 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 indgang. Flugt, flugt, flugt,
Flugt. Også selvom. Også selvom. Også selvom. Også selvom. Nogensinde. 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 Ophisse. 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 Forventer. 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 Kunne. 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 Kravle. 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 Nok. Nok. Gå ind. Gå ind. Indgang. Indgang. Flugt. Flugt. Også selvom. Også selvom. Nogensinde. Nogensinde. Ophisse. Ophisse. Forventer. Forventer. Kunne. Kunne. Kravle. Kravle. Fodgængerovergang. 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 Krone. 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 Daglige. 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 Dato. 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 8. 8. 8. 8. Forskel. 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 Dinosaurus. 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 Svimmel. Svimmel.
Svimmel. Svimmel. Ønske. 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 Støv. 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 Fodgængerovergang. Fodgængerovergang. Krone. Krone. Daglige. Daglige. Dato. Dato. 8. 8. Forskel. Forskel. Dinosaurus. Dinosaurus. Svimmel. Svimmel. Ønske. Ønske. Støv. Støv. Vær. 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 Elfte. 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 Forklare. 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 Udtrykke. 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 Fiasko. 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 Berømt. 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 Fejl. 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 Befrygt. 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 Feber. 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 Mark. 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 Vær. Vær. Elfte. Elfte. Forklare.
Forklare. Udtrykke. Udtrykke. Fiasko. Fiasko. Berømt. Berømt. Fejl. Fejl. Befrygt. Befrygt. Feber. Feber. Mark. Mark. Fylde. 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 Finde. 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 First. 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 Rette op. Rette op. Rette op. Rette op. Etage. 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 Følge efter. Følge efter. Følge efter. Følge efter. Udenlandsk. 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 Glemme. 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 Tilgive. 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 Fjerde. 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 Fylde. Fylde. Finde. Finde. Først. Først. Rette op. Rette op. Etage. Etage. Følge efter. Følge efter. Udenlandsk. Udenlandsk. Glemme. Glemme. Tilgive. Tilgive. Fjerde. Fjerde.
Gevinst. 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 Generelt. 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 Få. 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 Gave. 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 Globus. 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 Lim. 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 Mål. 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 Godt. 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 Karakter. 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 Bestå. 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 Gevinst. Gevinst. Generelt. Generelt. Få. Få. Gave. Gave. Globus. Globus. Lim. Lim. Mål. Mål. Godt. Godt. Karakter. Karakter. Bestå. Bestå. Græs. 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 Købmand. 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 Dyrke. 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 Vane. Vane. Vane.
Vane. Halt. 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 Håndtere. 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 Høst. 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 Favorit. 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 Fransk. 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 Venlig. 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 Græs. Græs. Købmand. Købmand. Dyrke. Dyrke. Vane. Vane. Halt. Halt. Håndtere. Håndtere. Høst. Høst. Favorit. Favorit. Fransk. Fransk. Venlig. Venlig. Frustrere. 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 Yderligere. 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 Hammer. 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 Lommetørklæde. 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 Had. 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 Høre. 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 Himmel. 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 Tung. Tung.
tung, tung, skjule, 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 vandring, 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 frustrere, frustrere, yderligere, yderligere, hammer, hammer, lommetørklæde, lommetørklæde, had, had, høre, høre, himmel, himmel, tung, tung, skjule, skjule, vandring, vandring, historie, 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 ferie, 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 sulten, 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 skynde sig, skynde sig, skynde sig, skynde sig, gør ondt, gør ondt, gør ondt, gør ondt, vis, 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 indfører, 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 ø, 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 marmelade, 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 krukke, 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 historie, historie, ferie, ferie, sulten,
Sulten. Skynde sig. Skynde sig. Gør ondt. Gør ondt. Hvis. Hvis. Indfør. Indfør. Ø. Ø. Marmelade. Marmelade. Krukke. Krukke. Tilslutte. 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 Lige. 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 Holde. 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 Barn. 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 Køkken. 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 Kieling. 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 Wer Gott. Wer Gott. Wer Gott. Wer Gott. Sø. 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 Sprog. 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 Vasketøj. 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 Tilslutte. Tilslutte. Lige. Lige. Holde. Holde. Barn. Barn. Køkken. Køkken. Kieling. Kieling. Wer Gott. Wer Gott. Sø. Sø. Sprog. Sprog. Vasketøj. Vasketøj.
Dogen. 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 Lade. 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 Begrænse. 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 Linje. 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 Lyt. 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 Låse. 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 Hovedpine. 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 Helikopter. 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 Knus. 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 Ignorer. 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 Dogen. Dogen. Lade. Lade. Begrænse. Begrænse. Linje. Linje. Lyt. Lyt. Låse. Låse. Hovedpine. Hovedpine. Helikopter. Helikopter. Knus. Knus. Ignorer. Ignorer. In. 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 Interessant. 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 Japansk. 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 Læge. Læge. Læge.
Lægge. Liv. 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 Ensom. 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 Masse. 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 Heldig. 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 Maskine. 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 Gal. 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 In. In. Interessant. Interessant. Japansk. Japansk. Lægge. Lægge. Liv. Liv. Ensom. Ensom. Masse. Masse. Heldig. Heldig. Maskine. Maskine. Gal. Gal. Måde. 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 Marts. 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 Marked. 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 Gifte. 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 Kan. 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 Betyder. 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 Medicin. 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 Nævne. Nævne.
Nævne. Nævne. Midten. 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 Magt. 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 Måde. Måde. Marts. Marts. Marked. Marked. Gifte. Gifte. Kan. Kan. Betyd. Betyd. Medicin. Medicin. Nævne. Nævne. Midten. Midten. Magt. Magt. Sind. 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 Gå glip af. Gå glip af. Gå glip af. Gå glip af. Penge. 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 Bevægelse. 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 Bevæge sig. Bevæge sig. Bevæge sig. Bevæge sig. Film. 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 Skal. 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 Søm. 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 Brug for. Brug for. Brug for. Brug for. Nabo. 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 Sind. Sind. Gå glip af. Gå glip af. Penge.
Penge. Bevægelse. Bevægelse. Bevæge sig. Bevæge sig. Film. Film. Skal. Skal. Søm. Søm. Brug for. Brug for. Nabo. Nabo. Nervøs. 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 Aldrig. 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 Avis. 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 Pæn. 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 Ingen. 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 Højlydt. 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 Varsel. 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 Olie. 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 Enkelt gang. Enkelt gang. Enkelt gang. Enkelt gang. Mål. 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 Nervøs. Nervøs. Aldrig. Aldrig. Avis. Avis. Pæn. Pæn. Ingen. Ingen. Højlydt. Højlydt. Varsel. Varsel. Olie. Olie. Enkelt gang. Enkelt gang. Mål. Mål.
Mest. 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 Støjende. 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 Ikke noget. Ikke noget. Ikke noget. Ikke noget. Blæksprutte. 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 Tit. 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 Kun. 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 Bestille. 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 Ein. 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 Pakke. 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 Smerte. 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 Mest. Mest. Støjende. Støjende. Ikke noget. Ikke noget. Blæksprutte. Blæksprutte. Tit. Tit. Kun. Kun. Bestille. Bestille. Ein. Ein. Pakke. Pakke. Smerte. Smerte. Palads. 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 Omforladelse. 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 Forældre. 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 Passer. Passer. Passer.
passer, fred, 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 fred. Perfekt. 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 Pluk. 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 Billede. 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 Stykke. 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 Plade. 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 Palads. Palads. Omforladelse. Omforladelse. Forældre. Forældre. Passer. Passer. Fred. Fred. Perfekt. Perfekt. Pluk. Pluk. Billede. Billede. Stykke. Stykke. Plade. Plade. Digt. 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 Kartoffel. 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 Øve sig. Øve sig. Øve sig. Øve sig. Foretrække. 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 Præmie. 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 Offentlig. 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 Trække. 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 Elev. Elev.
elev, elev, skubbe, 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 kvarter, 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 digt, digt, kartoffel, kartoffel, øve sig, øve sig, foretrække, foretrække, præmie, præmie, offentlig, offentlig, trække, trække, elev, elev, skubbe, skubbe, kvarter, kvarter, hurtig, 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 temmelig, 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 hæve, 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 læs, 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 optag, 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 nægte, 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 reparation, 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 respekt, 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 modsat, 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 udenfor, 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 hurtig, hurtig, temmelig, temmelig, hæve,
Hæve. Læs. Læs. Optag. Optag. Nægte. Nægte. Reparation. Reparation. Respekt. Respekt. Modsat. Modsat. Udenfor. Udenfor. Forbi. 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 Jordnød. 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 Skrald. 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 Vær venlig. Vær venlig. Vær venlig. Vær venlig. Dam. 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 Postkontor. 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 Privat. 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 Hurtigt. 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 Genoprette. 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 Vend tilbage. Vend tilbage. Vend tilbage. Vend tilbage. Forbi. Forbi. Jordnød. Jordnød. Skrald. Skrald. Vær venlig. Vær venlig. Dam. Dam. Postkontor. Postkontor. Privat. Privat. Hurtigt. Hurtigt. Genoprette. Genoprette. Vend tilbage. Vend tilbage.
Rik. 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 Klippe. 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 Rulle. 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 Rose. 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 Uhøflig. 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 Siv. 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 Sejle. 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 Saltet. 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 Gemme. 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 Tidsplan. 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 Rik. Rik. Klippe. Klippe. Rulle. Rulle. Rose. Rose. Uhøflig. Uhøflig. Siv. Siv. Sejle. Sejle. Saltet. Saltet. Gemme. Gemme. Tidsplan. Tidsplan. Videnskab. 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 Krasse. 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 Sekund. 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 Synes. Synes. Synes.
synes dem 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 tjene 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 flere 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 form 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 del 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 hylde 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 videnskab videnskab krasse krasse sekund sekund synes synes dem dem tjene tjene flere flere form form del del hylde hylde skinne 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 skyd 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 kort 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 råbe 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 at vise at vise at vise at vise genert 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 skilt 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 stille stille
Stille. Stille. Siden. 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 HR. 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 Skinne. Skinne. Skyd. Skyd. Kort. Kort. Råbe. Råbe. At vise. At vise. Genert. Genert. Skilt. Skilt. Stille. Stille. Siden. Siden. HR. HR. Sæd. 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 Sjette. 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 Størrelse. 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 Spring. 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 Søn. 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 Glat. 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 NYSE. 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 Så. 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 I jord. I jord. I jord. I jord. Sæd. Sæd. Sjette. Sjette. Størrelse.
Størrelse. Spring. Spring. Søvn. Søvn. Glat. Glat. NYSE. NYSE. Så. Så. I jord. I jord. Sæk. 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 Salg. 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 Skræmt. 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 Syvende. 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 Noget. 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 Et eller andet sted. Et eller andet sted. Et eller andet sted. Et eller andet sted. Snart. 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 Sur. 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 Plads. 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 Ulv. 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 Sæk. Sæk. Salg. Salg. Skræmt. Skræmt. Syvende. Syvende. Noget. Noget. Et eller andet sted. Et eller andet sted. Snart. Snart. Sur. Sur. Plads. Plads. Ulv. Ulv.
Tale. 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 Brug. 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 Edderkop. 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 Spredet. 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 Ion. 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 Stå. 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 Trin. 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 Stadig. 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 Mærkelig. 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 Strække. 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 Tale. Tale. Brug. Brug. Edderkop. Edderkop. Spredet. Spredet. Ion. Ion. Stå. Stå. Trin. Trin. Stadig. Stadig. Mærkelig. Mærkelig. Strække. Strække. Dum. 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 Sådan. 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 Solrig. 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 Lever. Lever. Lever.
lever, sød, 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 svinge, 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 bor, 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 tage, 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 smag, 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 underviser, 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 dum, dum, sådan, sådan, solrig, solrig, lever, lever, sød, sød, svinge, svinge, bor, bor, tage, tage, smag, smag, underviser, underviser, fortæl, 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 in, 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 teater, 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 tyv, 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 tænke, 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 dette, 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 selvom, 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 igen, igen,
Igen. Igen. Mavepine. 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 Kaste. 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 Fortæl. Fortæl. En. En. Teater. Teater. Tyv. Tyv. Tænke. Tænke. Dette. Dette. Selvom. Selvom. Igen. Igen. Mavepine. Mavepine. Kaste. Kaste. Binde. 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 Lille bit. Lille bit. Lille bit. Lille bit. Træt. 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 Sammen. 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 Tunge. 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 Emne. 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 Fej. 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 Rive. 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 Deres. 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 Disse. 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 Binde. Binde. Lille bit. Lille bit. Træt.
træt sammen sammen tunge tunge emne emne fej fej rivet rivet deres deres disse disse tur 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 by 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 traditionel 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 rejse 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 skat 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 problemer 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 tillid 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 to gange to gange to gange to gange paraply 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 forstå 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 tur tur by by traditionel traditionel rejse rejse skat skat problemer problemer tillid tillid to gange to gange paraply paraply forstå forstå
Universitet. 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 Ked. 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 Nyttig. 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 Værdifuld. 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 Tandpasta. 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 Udsigt. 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 Landsby. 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 Vente. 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 Væk. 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 Vil have. Vil have. Vil have. Vil have. Universitet. Universitet. Ked. Ked. Nyttig. Nyttig. Værdifuld. Værdifuld. Tandpasta. Tandpasta. Udsigt. Udsigt. Landsby. Landsby. Vente. Vente. Væk. Væk. Vil have. Vil have. Vis. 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 Have på. Have på. Have på. Have på. Hvad? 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 Hvor? Hvor? Hvor?
Hvor? Hvilken? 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 Hvorfor? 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 Vilje. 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 Uden. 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 Undre mig. Undre mig. Undre mig. Undre mig. Arbejde. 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 Hvis. Hvis. Have på. Have på. Hvad? Hvad? Hvor? Hvor? Hvilken? Hvilken? Hvorfor? Hvorfor? Vilje. Vilje. Uden. Uden. Undre mig. Undre mig. Arbejde. Arbejde.